For nogen en lovløs. For alle en legende. Jeg er den bestøvlede katte. Altså, normalt har jeg et sværd. Okay. Jeg er løbet tør for liv. Hvad skete der med dine andre 8 liv? Carolica Spazio. Ønskestjernen kan give mig mine liv tilbage. I den mørke skov. Vi træder igennem samtidig. 1, 2, hestesko. Men hvad? Hun, er du i live? Det finder vi ud af. Hvad?